Er han nået frem, Bastian? Det kan du nemlig tro, han er. Hvem er han? Jamen, det er jo mig, Allan Wirth. Det er mig, der er svampeeksperten. Jeg har jo engang, dengang jeg gik i 9. klasse, der viste min naturvejleder Jan Tidemand fra Vinding Skole mig nemlig lige præcis, hvordan man skulle håndtere sådan nogle svampe. Du har ikke forstand på svampe, mand. Det er bare noget, jeg ikke har fortalt dig. Og vi kan lige så godt bare springe ud i det, fordi hele anatomien omkring svampe, det er jo sådan, at vi har en fantastisk smuk svamp, og det er hundsvampen, en catalus-svamp. Og det kan godt være, at du ikke helt forstår det her, fordi at jeg bruger de latinske termer for svampenes navne. Ja, er du sikker på, hvad du har, ved, hvad du har med at gøre? Det er ikke helt ufarligt, jo. Men der er nogen af dem, der kan dø af, jo. Ja, jo, ja, jo, jo. Men der er styr på det her, bare roligt, fordi den her catalus-svamp, der lander så en lille solsort ovenpå den. Og når solsorten den så flyver videre over og sætter sig på krassesvampen, som er hansvampen, så opstår der jo sød musik, ligesom der gør her onsdag aften i de fleste hjem. Og så er det så, at der kommer små svampe rundt omkring i skovbunden. Og jeg har faktisk lige fundet en her. Det er så godt nok ikke nogen af dem. Det er en apatus sexu svamp. Det er godt nok et flot eksemplar, vi har her. Eller jeg det må jeg sgu sige. Altså, jeg er imponeret. Altså, alene det, du kan i latinsk udtryk. Ja. Men der skal jo tilberede sådan en med i en gryde og svits og sådan noget. Det er nemlig det rigtig gode ved den her apatus sexu svamp. At man behøver slet ikke at tilbrede den. Og nu skal du lige se her, nu napper jeg den lige. Spiser du den nu? Ja, selvfølgelig. Det kan man sagtens, Allan Wirth. Ja. Og i gode ved her svamp, den smager bare så dejligt. Hvad smager den af, Christian? Jeg skal lige smage ordentligt efter her. Der er en lille bitte smule spaghetti med kødsovs over den. Hør svampe på de fire kant. Du har jo ikke forstand på svampe, altså. Allan Wirth. Sig mig engang, har du nogensinde set blå æren herude i Rigskoven, eller hvad? Har du ikke det? Ser du blå æren lige nu? Den prøver vi lige at fange det. Jeg ved godt, det er svampejagt. Øj! Hvad er stand? Hvad sker der? Ej, ja. Hvad laver du? Nej, ring efter en ambulance. Noget tyder på, vi har to kultpersoner her i byen nu. Chili Claus og Svampelærling. Godmorgen, Aarhus. Don't try this at home. På GoFM.